Det er så september 12/3. Da jeg vågner op i lejligheden kortvarig, altså jeg er ved at tjekke ud, og jeg kan huske, at jeg tænkte, at når Alex ikke var der, så var det, altså, hvad skulle jeg så også næsten stå op for igen, ikke? Og da jeg så vågner, der lover jeg mig selv, at jeg vil efterforske i hvert fald i 10 år eller et eller andet, ikke? Altså sætte 10 år på at finde ud af op og ned på det der. Det vil sige, at jeg har kørt to spor. Jeg har kørt et spor, der hedder drab, og jeg har kørt et spor, der hedder overlevet og taget af de forkerte mennesker. Ikke? Og så har jeg gennemført en form for, man kan næsten sige, et spors taktik, at jeg har spillet med i det her bedrageri, Esbjerg Kommune laver, været der til de her en time samvær per måned, gået i retten, altså været i retten og haft advokat på sagen. Men jeg må sige, at det har mindet om iscenesættelse det meste af det, fordi den advokat, som kammeradvokaturen sendte, en der hedder Havre, tror jeg. Der er to udgaver af Havre. Der er en brunette, som ser ganske almindelig ud, og så er der en lyshåret, meget tynd kvinde. Hun minder faktisk lidt om 13 Hours kvinden. Eller lidt om, hun minder også lidt om Amy Logan, altså sådan en høj, tynd, lidt skinger person. Og hun optrådte i flere retssager, ret råbende faktisk, også besynderlig højrustet forhold til, hvad man må i en retssag. Og det mærkelige var så, fordi jeg regnede jo med, at hun måske var under pres, at man havde presset hende. Så jeg faktisk hen og spørge hende, om hun var blevet truet og altså ikke også af sin overordnede, eller om hun havde en ægtefælle, der var blandet ind i sagen eller et eller andet. Så jeg vurderede faktisk, at hun var i en form for risiko, altså at hun var påvirket, så tosset opførte hun sig. Og jeg tog det helt roligt, for jeg havde to spor, så jeg skulle ikke rigtig noget andet end at se det her show. Ikke? Så jeg sad og kiggede på dommerne, der ingenting sagde, det gjorde de heller ikke Ankestyrelsen. Sagde ingenting, altså som om at kigge på en tv-skærm nærmest. Og jeg forklarer, hvad der er sket. Det er fatalt, og det er, der er noget royalty-teori. Altså der er penge-teori blandet ind i det, designpatenter, royalty og honorar osv. Og der er troet til bla bla bla. De reagerer overhovedet ikke på det. Og hun reagerer, altså jeg sidder og siger, om det er en straffesag det her. Nej, men og så blev det egentlig, de reagerede ikke sådan, som de skulle efter loven. Så jeg kunne godt regne ud, at det her, det var da noget af det mest korrumperede, hvis det overhovedet havde noget med en retssag eller hvad. Og det fortsatte flere retssager og møde i Ankestyrelsen osv. Tog helt til København for at møde op i Ankestyrelsen, ikke? Som i øvrigt lå bag Amalienborg, som var sådan rimelig, altså rimelig provokerende, når man kommer med en sag, og man skal ind bag slottet og bede om at få sin søn tilbage. Altså det var næsten for magtdominansagtigt. Der tror jeg nok, at jeg et eller andet sted stod helt af. Der tænker jeg, okay, det her, det er sgu, altså, hvis det kan lade sig gøre, at Ankestyrelsen nu ligger om bag ved Amalienborg, så bliver det, ikke? Så hvad hedder det? Så jeg skrev, og jeg havde på et tidspunkt, der, jeg lyver ikke, jeg havde 10-12 kvadratmeter kasser med dokumenter. Og jeg blev, altså næsten sige, det var en spam-inbox. Nu fik jeg alt på dokumenter. Det er så de 15 kasser, som Fanø Esbjerg Kommune har lusket sig til via noget flytteræs der, ikke? Men alle de dokumenter, de var dokumentfalsk, fordi det var en straffesag, og det var ikke noget med kommunen at gøre. Og der blev hvidvasket dokumenter, det vil sige, at de originale dokumenter, som er nøgledokumenter, dem har jeg lagt op på nettet, det er originale dokumenter. Der står sådan nogle mærkelige ting som uden modstand, og han ligger helt stille, og jeg ved hvad. Altså det er dem, der invaderede hjemme, det der har skrevet det her amatøragtige dokument, det er ikke mig. Det her, det er min forklaring, ikke? Der står altså 3 gange uden modstand på samme ark. Det tror jeg ikke er en kommunal sagsbehandler. Det tror jeg er en, der ikke er særlig god til at formulere sig. Ikke? Eller som er meget, meget aggressiv. Så det, der sker, det er, at de her dokumenter i sagsbehandling, og der så Kurt Jacobsen bliver dømt for bedrageri, han sad i børn- og ungeudvalget. Ombudsmanden giver kritik på min sag og forlanger Alex tilbage, de efterfølger ikke, de er ligeglade.
Jeg ringer selvfølgelig desperat til advokater, til pressen, til Ankestyrelsen, Børns Vilkår, og sidder og snakker med hacker, for at sige sådan noget. Og det bliver mere og mere grotesk, ikke? Fordi at jo flere år, der går fra 12 og så her til 22, så er sagen så renvasket, at du kan faktisk ikke genkende det, der skete. Du kan heller ikke genkende dokumenterne fra dengang, og det dokument faldt. Og der var også noget andet med, der var årstalsdokument faldt. Det vil sige, at et journaldokument fra 1989, som formentlig er præget af et eller andet DDR-murens fald, som er meget sådan belastende for mig, men som ikke har noget med mig at gøre, hvilket jeg tror, i hvilket det måske er en russisk opfattelse af hele Vesten. Det bliver genbrugt som nyt. Det vil sige, at man har et dokument fra før 90, ikke? Som så løber op til 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22. Ikke? Der er ikke lavet nogen nye undersøgelser. Det vil sige, at man har ikke en forældreevneundersøgelse. Man har ikke spurgt Alex om noget. Man har ikke oplyst om omdateringer. Man har ikke oplyst om udladelser. Man har ikke oplyst om efterforskning, altså forhold i sagen, der kan have været til gene for mig og min søn. Altså f.eks. terrorisme, økonomisk kriminalitet, relationer mellem personer osv. Man er altså bare skræddersyet en sag, sådan at man kan lave en overadministration af mine penge. Det vil sige, at den chassefære, jeg har kørt på 10. år nu, den er sandsynligvis aflemmet over i Udenrigsministeriet. Men der har man lavet det, man kalder talfusk. Altså man har skrevet, det startede med, at jeg skulle tale 400 til Esbjerg Kommune, så steg til 600 og så til 900. Og de tal, de passer meget godt med antisitet i Udenrigsministeriet. Man starter på 600.000, og så stiger man til 400 og 900. Så jeg har formentlig en indtægt på 900.000 om måneden for at sidde non-stop på en sag. Altså altid til rådighed i virkeligheden. Ikke? På en sag, der vedrører Danmarks forhold til USA, eller Danmarks forhold til Irland, eller Danmarks forhold til England. Og det bliver man normalt aflønnet for. Men ikke i det her tilfælde, for vi har nogle kriminelle i Fanø og Esbjerg Kommune. Så de har siddet og fjernet nuller. For du kan godt se, at den her stigning, den flugter meget godt med de tal, jeg sidder med. Så er det sådan, at den bank, jeg har, og mit tilselskab, og den her post- og mobil- og telefonkontrol, som er ulovlig. Jeg har selvfølgelig, du ved, gået ind til TDC og sagt, ved du hvad, jeg tror altså, der er lidt for meget hacking på mit netværk, og jeg kan ikke ringe frit. Og de siger, at det er ikke vores problem, går til politiet. Jeg går til politiet, de siger, går til tilselskabet. Så de har bare haft en lille kludekamp der. Ikke? Og så, en anden ting, det er, at advokaterne har svigtet. De har alle sammen vidst, det var en straffesag, og alligevel så har de ikke ringet til dem, de skulle ringe til. Den tredje ting er, at den bank, jeg har, som jeg på en eller anden mystisk måde måske fik ligesom bokset hen til mig, der ligger Danmarks Radio lige ovenover, og de har samme teleindgang. Og Danmarks Radio er også et problem i den her sag på grund af royalty, og så selvfølgelig samarbejdet med Centropa, og så Egmont med parfumereklamerne i Euroman og Eurowoman. Det vil sige, at hele mediebranchen kan jeg ikke regne med. Og når jeg så selvfølgelig har forsøgt at ringe til mediebranchen, prøv at høre her, har I ikke en gravejournalist? Nej, de er alle sammen på ferie, de er alle sammen til møde. Det bruger vi ikke, og bla bla bla. Altså så når jeg sidder rigtig forgæves, så på et tidspunkt, så begyndte jeg at optage alle samtaler. Fordi nogle af dem var så krævende og så modbydelige, at jeg tænkte, det skal fandme på bånd det her. Så jeg sad og optog 900 samtaler eller andet. Og så tænkte jeg, det skulle da på tide, at politiet får dem. Så jeg lavede en aftale med, at der var nogen fra politiet, der skulle hente dem i skærmen. Og der går et stykke tid, jeg hører ingenting. Og så går jeg ned på skærmen på politistationen og siger, hey, de skulle hente dem op fra Viborg. Der var en eller anden. Det ved de ikke noget om. Og så får jeg kassen retur, og ingen har gjort, hvad jeg bedte dem om. Og jeg vil sige, det flyttelæs, jeg har nu, der står så en kasse med båndoptagelser af en hel masse kriminelle.
Og så pas på, ikke? Fordi nu kan det godt være, at Esbjerg Kommune, de gennemråder alle de der flyttekasser 15 eller pressen gør. De der båndoptagelser, vi ved jo faktisk ikke, hvem det er, vel? Det kan være bander fra Somalia, det kan være irske, hvad ved jeg. Altså, I ved ikke, hvem det er, jeg ved heller ikke, hvem det er, men det kunne myndighederne måske finde ud af. Så den tredje ting, der er, så begyndte jeg så, da jeg så sådan havde styr på den her sag med Alex og Christine, så tænkte jeg sådan lidt, jamen, hvorfor fanden sker det igen for mig, det her? Altså, hvad er det, der gør, at jeg hele tiden bliver ramt af?